Det er dejligt, skat. Sig noget beskidt til mig. Du lugter af pøller. Ej, ikke på den måde. Hvad så? Det skal være noget frækt. Stiv pik. Ej, skat, du skal sige noget frækt om mig. Sig noget om min krop. Du har flot bryster, synes jeg. Skat, men det skal være mere beskidt. Din rør er slimet. Ej, Henrik. Sig noget, du vil gøre ved mig, eller noget, jeg skal gøre. Du skal gøre mig ophidset. Kom nu, skat. Okay. Jeg vil gerne... Ej, du skal sige det på en sensuel måde. Fortæl mig om dine fantasier. Okay, skat. Jeg kunne godt tænke mig at bare gennempule en der Katja, lige veninden der. Ej, skat. Det skal være noget om mig. Nå. Sig, du vil gøre noget beskidt ved mig. Nå, okay. Nå, jeg kan godt tænke mig at smøre dig ind i grus. Ej, du skal kalde mig noget beskidt. Slavetøs, for eksempel. Slavetøs. Ej, du må selv finde på noget mere. Kald mig nogle flere ting. Du er bare en ulækker skrubtusse, der virkelig lugter af pis. Ej, okay. Så lad os holde os til slavetøs. Kom nu, leger vi, at jeg er din slave. Du kan gøre med mig lige, hvad du har lyst til. Hvad skal jeg gøre for dig, skat? Henter du ikke pizza?